samt de tilhørende afgrødeoffer og drikoffer. Præsten skal ofre dem for Herrens ansigt og bringe hans syndoffer og hans brandoffer. Og vederen skal han bringe som måltidsoffer til Herren sammen med kurven med de usyrede brød. Og præsten skal bringe hans afgrødeoffer og hans drikoffer. Så skal nazireren tage sit indviede hoved ved indgangen til åbenbaringsteltet, og han skal tage håret fra sit indviede hoved og lægge det fra på ilden under måltidsofferet. Derefter skal præsten tage den kogte bog af vederen, et usyret ringbrød fra kurven og et usyret fladbrød og lægge det på nazireans hænder, efter at han har ravet sit indviede hoved. Og præsten skal foretage svingningen med dem for Herrens ansigt. Det er helligt, det skal tilfalde præsten sammen med svingningsbrødstykket og afgiftsdårstykket. Derefter må nazireren igen drikke vin. Det var loven om nazireren, når han ved sin indvielse aflægger løfte om gave til Herren, bortset fra hvad han ellers har råd til at give. Han skal holde det løfte, han aflægger i overensstemmelse med loven for hans indvielse. Den aaronitiske velsignelse. Herren talte til Moses og sagde, sig til Aaron og hans sønner, sådan skal I velsigne israelitterne, sig til dem. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Sæt mit navn på israelitterne, så vil jeg velsigne dem. Kapitel 7. Stammehøvdingens gave til helligdommen. Da Moses var færdig med at rejse boligen, salvede han den og hældede den og alt dens udstyr, også alteret og alle redskaberne, til det salvede og hældede han. Og Israels høvding, overhovederne for deres fædrenehus, stammehøvdingerne, de som stod i spidsen for de mønstre, trådte frem og bragte deres gave for Herrens ansigt. 6 overdækkede vogne og 12 okser, 1 vogn for hver 2 høvdinge og 1 okse for hver enkelt. Den bragte de hen foran boligen, og Herren sagde til Moses, tag imod disse ting fra dem, for de skal bruges til at udføre arbejde i åbenbaringsteltet. Du skal give dem til levitterne i deres arbejde hver især. Hver sag skulle udføres, så tog Moses vogne og okserne og gav dem til levitterne. 2 af vognene og 4 af okserne gav han gesjonitterne til deres arbejde. 4 af vognene og 8 af okserne gav han mereritterne til deres arbejde under ledelse af præsten Itamar, Arons søn. Men kehatitterne gav han ikke noget, for de havde fået overdraget arbejde med de hellige ting, den skulle de bære på skulderen. Høvdingene bragte gaver til alterets indvielse på den dag, det blev salvet. Høvdingene bragte deres gave hen foran alteret.
Og Herren sagde til Moses, lad en høvding om dagen frembære sin gave til alterets indvielse. Den første dag var det Nakson, Aminibabs søn af Judas stamme, der bragte sin gave. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel, og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder, et årgammelt lam til brandofferet. En gedebuk til syndoffer, til måltidsoffer, to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgamle lam. Det var gaven fra Nakson, Aminibabs søn. Den anden dag bragte Netaniel, Surs søn, høvding over Issachar, sit gave. Han bragte som sin gave et sølvfad, der var 130 sekel og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdoms vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder, et årgammelt lam til brandofferet. En gedebuk til syndoffer. Til måltidsoffer to okser. Fem vædder, fem bukke, fem årgammelt lam. Det var gaven fra Netaniel, Surs søn. Den tredje dag var det høvding over Zebulonitterne, Eliab, Helons søn. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder, et årgammelt lam til brandofferet. En gedebuk til syndofferet. Til måltidsoffer to okse, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gaven fra Eliab, Helons søn. Den fjerde dag var det høvding over Rubenitterne, Elisur, Shedors søn. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel og en sølvstænkskål på 70 sekel efter helligdoms vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder og et årgammelt lam til brandofferet. En gedebuk til syndofferet, til måltidsofferet. To okser, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gaven fra Elisur, Shedors søn. Den femte dag var det høvding over Simonitterne, Shemluniel, Suris Hadars søn. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdoms vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse.
en tyrkalv, en vædder og et årgammelt lam til brændofferet, en gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgamle lam. Det var gaven til Shelumiel, Zurishaddais søn. Den sjette dag var det høvding over gaditterne, Elashaf, Uriels søn. Hans gave var en sølvfad, der vejede 130 sekel, og en sølvskænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål, 10 sekel fyldt med røgelse, en tyrkalv, en vædder og et årgammelt lam til brændofferet, en gedebuk til sølvoffer, til måltidsoffer to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gaven fra Elashaf, Deuels søn. Den syvende dag var det høvding over efraimitterne, Elishama, Amihuds søn. Hans gave var et sølvfad, der vejede 130 sekel og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse, en tyrkalv, en vædder og et årgammelt lam til brændofferet, en gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gaven fra Elishama, Amihuds søn. Den ottende dag var det høvding over manassitterne, Gamliel, Pedasurs søn. Hans gave var et sølvfad, der vejede 130 sekel og en sølvstænkeskål. Altså en stænkeskål, det er sådan en, der er vand i. Det er sådan, man stænker et eller andet, døber et eller andet i. Man døber et eller andet i, og så stænker det i vand, og så putter man i vand et eller andet. Man kan også kalde det et vandfad. Det er sådan en lille vandfad, sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel, rørt op med olie til afgrødeofferet. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse, en tyrkalv, en vædder og et årgammelt lam til brændofferet, en gedebuk til syndofferet, til måltidsofferet to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gaven fra Gamliel, Pedasurs søn. Den 9. dag var det høvding over benjamitterne, Abidan, Gideons søn. Hans gave var et sølvfad, der var 130 sekel og en sølvstænkeskov på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgrødeofferet, en guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse, en tyrkalv, en vædder og et årgammelt lam til brændofferet, en gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer to okser, fem vædder, fem bukke og fem årgammelt lam. Det var gave fra Abidan, Gideons søn.
Den 10. dag var det høvding over danitterne Amhis havde deres søn. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgået offer. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder, et årgammel lam til brandofferet. En gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer, 2 okser, 5 vædder, 5 bukke, 5 år gamle lam. Det var gaven fra Akisa Amis Hadais søn. Den 11. dag var det høvding over Asheritterne. Pagil Okrans søn. Hans gave var et sølvfad, der var 130 sekel, og en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgået offeret. En guldskål på 10 sekel fyldt med røgelse. En tyrekalv, en vædder og et årgammel lam til brandofferet. En gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer, 2 okser, 5 vædder, 5 bukke og 5 år gamle lam. Det var gaven fra Pagien, Okrans søn. Den 12. dag var det høvding over naftalitterne, Akira, Elans søn. Hans gave var et sølvfad, der varede 130 sekel, en sølvstænkeskål på 70 sekel efter helligdommens vægt. De var begge fyldt med fint mel rørt op med olie til afgået offeret. En guldskov på 10 sekel fyldt med røgelse, en tyrekalv, en vædder og et årgammel lam til brandofferet, en gedebuk til syndofferet, til måltidsoffer, til okser, 5 vædder, 5 bukke og 5 årgammel lam. Det var gaven fra Akira, Elans søn. Det var gaverne fra Israels høvding til alters indvielse på den dag, det blev salvet. 12 sølvfad, 12 sølvstænkeskål, 12 guldskål. Hvert sølvfad varede 130 sekel, og hvert sølvstænkeskål 70 sekel. Sølvet fra karrene varede i alt 2.400 sekel efter helligdommens vægt. 12 guldskålene fyldt med røgelse. Hver skål varede 10 sekel efter helligdommens vægt. Guldet fra skålene varede i alt 120 sekel. Kvædet til brandofferet udgjorde i alt 12 tyre, 12 vædder, 12 år gamle lam samt det tilhørende afgrøde offer og 12 gedebukke til syndofferet. Kvædet til måltidsoffer udgjorde i alt 24 tyre, 60 vædder, 60 bukke og 60 år gamle lam. Det var gaverne til alters indvielse efter, at det var blevet salvet. Nu splitter videoen, det er nok det længste kapitel. Hver gang Moses gik ind i åbenbaringsteltet for at tale med Herren, hørte han stemmen tale til sig fra soledækket oven på vidnesbyrdets ark mellem de 2 keruber. Den talte til ham. Det var et langt kapitel. Så er vi nået til 8.
Så jeg bliver lige nødt til at lige få en 8. kapitel.